Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. På opfordring fra jer er jeg blevet bedt om at komme om lidt af historien bag vores smukke William Morris Stoffer. De her pragtfulde print, som ligger her bag ved mig, som er printet på en bomuldstof, de er designet helt tilbage i 1800-tallet. William Morris, som sidder her ved siden af mig, han levede i slutningen af 1800-tallet, og han var en meget kreativ person. Han er kunstner, først og fremmest, det kan vi se. Han var også forfatter, han var arkitekt, og så var han også lidt af en rebel inden for den kunstneriske verden. Han var med i det, der hedder Præ-Rafaelitterne. Det er en kunstnersammenslutning, som gjorde oprør mod den løsluppenhed, der blev i kunsten, hvor man tidligere var nødt til at gengive tingene, som de var, fordi det var den eneste udtryksform, man havde, det var maleri. Så begyndte kunsten at løbe løbsk og slippe sig løs. Og det var William Morris ikke fan af. Og det kan vi jo tydeligt se i hans sirlige streg, som vi nyder nu i dag. Det er, at det er virkelig minutiøst udført. Og det giver bare sådan en genkendelighed i hans udtryk. I starten var det som tapeter rigtig meget. Og jeg tror, mange af jer kan genkende udtrykket fra badehotellet, når vi ser stuerne og værelserne på badehotellet, vi ser i tv, der er det meget af de her tapeter, der bliver brugt. Så kom det jo på print, på stoffer, og det er så dem, vi nyder godt af i dag. Både her på jersey og på bomuldstof. Udover hans tegneegenskaber, så lavede han også arkitektur. Blandt andet et red house, det skal I prøve at gå ind og kigge, der ligger i Kent. Det er sådan meget fantasifuld og alligevel typisk engelsk arkitektur. Og det der med det fantasifulde, det brugte han i hans litteratur. Han skrev en del digte og bøger. Og for eksempel har han været den store inspirationskilde til C.S. Lewis' Narnia, som mange kender. Og ligesådan J.R.R. Tolkiens Ringenes Herre. Fordi William Morris er ligesom kendt for at starte det der fantasiunivers inden for litteraturen. Så der har været mange bobler rundt i hovedet på den mand. Virkelig både inden for kunst, tegning, arkitektur og litteratur. Og hvor er det fantastisk, at vi kan få lov at nyde det nu her i dagens nutid. Og kan bruge de her fantastiske stoffer kreativt stadigvæk. Så tak for det, William Morris. Godnat og sov godt. Her ser I så et smukt udsnit af nogle af alle William Morris' fantastiske print. De forekommer både på Liberty-stofferne, og det er på bomuld, patchwork-bomuld og jersey-stoffer. Den ene smukkere end den andet, og navnene er lige så sjove. Strawberry Thief, Seaweed, og så videre. Pragtfulde farver, og alt kan kombineres.